Så er Kaj Bak her. Og så vidt jeg er informeret, så har Kaj en minkfarm ude omkring Vildbjerg. Ja. Jeg føler mig helt stor, når jeg kommer ind der. Når jeg så kigger ud på det folk, der sidder her i sagen, så er jeg næsten sikker på, at der er nogen, der ikke ved, hvad konsekvenser det er, når der kommer en lille som det her. Jeg kan se en ting. Det er det værste, jeg nogensinde har været udsat for i mit liv, mig og K. Jeg glemmer aldrig den dag, den første nat, vindmøllerne de blev sat i gang. Over 30.000 dyr gik fuldstændig amok. Om morgenen, ved 5 timer om morgenen, der blev de stoppet med politianmeldelse, når min bedrift ville. Og de konsekvenser, der har været siden, de har været store, meget store. Jeg vil gerne have vise en billede af min pelsdyrfarm. Det er en af Danmarks største, så vindindustrien og myndigheden er ved at lukke. En omsætning for den danske stat på omkring 20 millioner i fremmedvaluta årligt, der er blevet forsvindet. Og hvad har det kostet for mig, både for min familie? Det har kostet alt. Den største chok, den kom, da vi fandt ud af, at de drægtige tæver, som blev parret, de blev ikke parret. De kom ikke i cyklus. Det er nu 2 år, vi har boet der. Og over 33% af de tæver, som vi tog fra til arve, blev ikke drægtige. Ikke nok med det. Så er der næste konsekvens. Det var, da de skulle føde deres valpe, over 21%, de aborterer deres valpe. Men det værste af det hele, det kommer nu. Der blev født så mange misdannede forskere derude, som jeg var op til at vise her på billedet også. Med galespalter, åben maveregion, valpe uden ben, valpe uden hud, valpe, der er født med 3 ben. Alt det her, det er på forelagt i Folketinget den 4. november, på knap 14 dage siden. Og jeg kan se, at der var nogle politikere, der så mærkeligt ud i hovedet. Hvor jeg forklarer de stamlige politikere på Christiansborg og myndighederne. Når dyr kan, så kan mennesker også. Jeg kan også gå og kigge. Men det er fakta. 2 år i træk har de dyr vist det. Der var en på, at Viborg borgmester var hernede på Sømmer. Det var det også. Da de kørte hjem, så spurgte jeg dem, hvad vil I hjem og sige nu? Vil I hjem og sige ja til vindmøller? Eller hvad vil I? Samtlige byrådspolitikere, de sagde ikke til. Nej, det her, det er begge byrådsborgere. Byrådet i Herning, Knud Nielsen fra Socialdemokratiet, har været med til at se ja til alt det derude. Han har også været derude ved mig, og han sagde 3 år. Jeg har sagt ja til det her. Det skulle han have sagt ja. Jeg kan se så meget af den valg, vi ser der. Den har 3 ben. Den er ikke bagparti. Det I ser her, det er jeres børnebørn, jeres oldebørn. Det er ikke at spørge med det her. Det er alvorligt. Første gang jeg var i Folketinget, der stod miljøministerlovens tale på åbent tv-skærm. Det er et engangstilfælde, det her. Det er vækstsættende. Men året efter, der kom det igen. Og til næste år, der kommer det også igen. Når dyr kan, så kan mennesker også. Ikke nok med det. Jeg fik selv chokket for godt 3/4 år siden. Der var mig selv, der gik ud over. Der har været på hjerteafdelingen 2 gange.
Jeg har været hos Arbejdsmedicinsk Klinik, min egen læge, og i dag har jeg fået den besked. Flyt væk derfra. Hvis ikke du flytter væk derfra, så dør du. I dag er min kone og mig bygget et nyt hus, 8 kilometer derfra. Min kone har det godt nu, men hver eneste dag, der kører jeg ud på farmen. Og det første jeg møder, det første jeg ser, de 4 røde lamper. Og hver eneste gang jeg ser den lamper, der siger jeg til mig selv, jeg håber ikke, det blæser for mig i det dag. For gør det det, så er jeg ikke sikkert, at jeg kommer hjem. Hver eneste morgen, inden jeg kører derud, der siger jeg til min kone, måske kommer jeg hjem, måske gør jeg ikke. Hver eneste dag ude på farmen, så har jeg hjertemedicin i lommen. I går, der havde vi en af de grimme dage. 1:30, der forlagte jeg farmen sammen med mine medarbejdere. Der var ingen, der kunne være der. Det føltes som om, man har 10 kampvogne til at holde rundt om en selv. Så runger det. Jeg siger her i aften til I kvinder, der sidder herinde, hvis I skal have børn, og de møller kommer op, så kom væk herfra. I må ikke være her. For det er jeres børn næste gang. Når dyr kan, så kan mennesker også. Og dyr, de lyver altså ikke. Det fandt Folketinget ud af her den 4. november 2005. Og hvad der sker derovre, jeg ved det ikke. Samtlige dyrlægeerklæringer er sendt over til Folketinget 2 år tilbage, før vindmøllerne kom op, og de fortæller sandheden. Hvad det er, der foregår. Den valg, vi ser, er næsten delt i 2. Jeg ved ikke, hvad det ligner, men det er i hvert fald ikke minkbad. Her har vi en mere med galespalte, åben maveregion. CFC's dyrlæge Copenhagen Fur var på farmen i 2013 og 14. Og da de så det her, så sagde de, vi har aldrig set det her før. Jeg har været pelsdyravler i 26 år. Jeg har aldrig set noget lignende. Men det er jer, der står på tur, hvis de møller, de kommer. Det jeg ser her, det er et valg, der er født uden hud, uden ben. Og der er der mange af. Det her, der ligger 2.000 valpe i en fryser. Og de ligger der stadigvæk i en fryser. Så folk kan nu se. Jeg har rystet over, hvad myndighederne kan sige ja til. Og kan de sige ja til kæmpe vindmøller herude ved jer 1.100 meter fra jeres by, fra mennesker, fra børn. Det kan man ikke. Det kan man simpelthen ikke. Hvad tror I, det føles hver eneste morgen, når jeg kører på arbejde? Jeg har så til at gå ind i mit stuehus, der er tomt. Satte mig ned på gulvet og kiggede rundt i alle rum og tænkte, det her det er løgn. Jeg drømmer. Nej, det er virkelighed. Det er vores hjem, som vi har haft i over 30 år. Vi har bygget det hele op. Der var ingenting. Og jeg ved, jeg kommer aldrig tilbage til mit hjem igen. Det er det, der venter jer. Det er ikke bare lavkage, det her. Det er alvor. I skal vide, hvad det er, der venter jer, hvis de møller, de kommer. I dag, der har de ødelagt myndighederne, ødelagt et menneskeliv for evigt. De har ødelagt alt, hvad jeg har bygget op i mit liv. Alt. Før vindmøllerne blev stillet op,
der kontaktede jeg en ejendomsmægler op for Randers. Han kom ud, hvor der er en minkfarm til over 33 millioner kroner. Hvor jeg sagde til min kone mange gange, vi behøver ikke at tænke på vores alderdom. Den dag vi sælger farm, så har vi vores penge. For 1,5 år siden, der kontaktede jeg EDC-mæleren i Videbæk. Han kom ud, hvor der er ejendom. Og jeg fik en brev fra ham. Vi kan ikke sælge din ejendom, når dyrene de er misdrevet. Altså, den er tilbage. Den dag, jeg ikke kan passe det virksomhed mere, der vil det komme til at stå som en ødegård. Og der er folk herinde, der bor tæt på, hvis de kommer op. I kommer til at lide samme skæbner. I kommer til at miste jeres hjem. Og det I set her, det er en ramme om nogle mennesker, der er på børn også. For når dyr kan gøre det 2 år træk, så kan I også. Jeg tror, jeg har sagt det, der skal ses. Den næste, der kommer på, det er Ib Nielsen. Ib Nielsen er der jo mængdeavler her cirka 600 meter fra møllerne. Tak. Det var en gang. Så jeg lavede også her vindmøller, og jeg synes, det var en fantastisk idé. Det var lige så den billede, der var møller igen. Hun skulle have blive lidt bevæget af kaj. Men jeg har en minkfarm, den ligger. Den er lidt lige her. Det er det der. Jeg synes, at det var en fantastisk idé, at vi skulle have møller. Og så blev jeg ringet op af projektmanden. Og jeg skulle bare tage et helt roligt, fordi sådan med ham ikke. Fordi han vidste jo godt, at der var en her i området, der som Kaj hentydede til. Og det kom ikke til at berøre mig. Og hvis det blev noget, så vi fik jo lidt i stand. Så jeg skulle bare tage et helt roligt. Og så synes jeg, at jeg skulle investere i det her. Og det skal I bare vide, hvis man begynder at investere i det her vindmølleværk. Det er det samme, som I har sagt, at I siger ja til. Så kan I klage bagefter. Det er sådan set fraskrevet retten til. Og så tænkte jeg, der er sgu et eller andet mål ved det her. For hvorfor folk de ringer ikke sådan til mig, og vil så gerne have mig med. Jeg er så attraktiv en person. Så jeg tænkte, det stikker sgu et eller andet under. Og så begyndte jeg så at grave lidt i det, og så søge og google noget, der var lidt rystet af det, man finder. Og så nævnte jeg så Kai Bang, og som projektmanager, han siger, at det er bare det er kværulant. Han kan vi ikke tage alvorligt. I har set de dyr der. Jeg bare sige til jer, så kan han fandme ikke på minkfarm. Det er simpelthen helt forkasteligt, at man kan finde ud til at lade sådan noget, og man ved det. Kommunen ved det også. De lukker bare øjnene, fordi det er lidt sådan små. De har sgu for det, ja, de får mundkål, fordi det skulle helst bare køre igennem. Er du en minkfarm? Vi har 11.000 tæver og får nok 65.000 valper. Og det kan han har vist der. Jeg har aldrig nogensinde set. Jeg har aldrig set, at nogen er født uden hud, og det er delt i 2. Og dem, der normalt har med dyr at gøre, det tror jeg heller ikke nogen vil se. Hvis det kan ske ved dyrene,
så kan det altså også ske ved mennesket. Og hvis jeg tager udgangspunkt i mig selv, er pålagt at passe dyr. Er pålagt, hvis der kommer offentlig kontrol. Hvis de finder sådan noget på mit farm, eller min mink, de ved ikke hinanden, så får jeg en stævning, og så bliver jeg trukket i retten. Og hvis vi får de gener, som vi får her, jamen så kan jeg ikke holde minkfarm, at man lukker ved retten. Og det kan godt være, at det er det, jeg skal, men desværre, jeg kan jo heller ikke engang sælge dem. Så, ja. Men jeg synes, det vi har set fra Kaj her, det er utroligt vigtigt, vi fik det med. Også det. Jeg siger tak. Det var så